Få omgående hjælp med balance med ny hydrodynamisk teknologi. Velikovis vandfyldte hydrodynamiske indlægssåler giver for langt de fleste Parkinson-patienter en omgående forbedret balance. Indlægssålerne modvirker, som er helt nyt, det tab af balance, som den faldende produktion af dopamin bevirker. En helt automatisk og mekanisk funktion, som opstår omgående, når indlægssålerne ligger i skoene. Den nye patenterede teknologi, der er base i de hydrodynamiske vandfyldte indlægssåler, viser en ny vej for at omgå hjælp med balancen for Parkinson-patienterne. Igennem ultrahurtige vandbevægelser opnår en kraftig forstærket påvirkning af fodsålens følenerv, der påvirker hjernens balancecenter med et hurtigt og tydeligt signal om kroppens bevægelser. Dette kraftige signal vil omgående forbedre balancen for langt de fleste Parkinson-patienter, som her for Inger og Henning. Henning Frederiksen blev diagnosticeret med Parkinson i 2013. Der er flere ting, der melder sig, når man er Parkinsons patient, fortæller Henning og fortsætter. Det ene er træthed, og den anden det er balancen. Og netop der kan de såler, som Medicovi anbefaler, bruges. Nærfiksjålerne i skoene viste sig ret hurtigt, at trykket under foden fordelte sig bedre på fodbanen, og det betyder, at trætheden ikke er så voldsom, som det normalt ville være. Andet var, da jeg testede solen for balance, så viste sig rent faktisk, at balancen blev langt bedre. Jeg kunne omgående ret nemt i forhold til, hvad jeg tidligere kunne have gjort, kunne stå på et ben. Og det var en dejlig behagelig fornemmelse at få. Jeg har været rigtig glad for de soler, og har brugt dem hele tiden de sidste 3-4-5 måneder, siden jeg fik solen. Så jeg kan kun anbefale dem meget varmt. Inger Holst Sørensen er 66 år og blev diagnosticeret med Parkinson i 2009. Inger havde store problemer med at komme ud og gå, som hun meget gerne ville, uden at få ondt i både fødder og læge. Så har jeg prøvet sålen fra Medicovi, som har hjulpet mig utrolig meget, fortæller Inger og fortsætter. Efter jeg har brugt det en måned, kan jeg nu gå op til 7 km, og jeg kan komme på brugstil, uden at blive usikker, og jeg har ikke problemer med fødder og læge. Her vil jeg gerne anbefale, at andre bruger medikosol, fordi solen har hjulpet mig utrolig meget, både med balancen og med mine ømme fødder og ben. Ingen mands Kurt fortæller, vi går altid med hinanden i hånden, så jeg kan støtte Inge. Før Inge begyndte at bruge solen, kunne jeg tydeligt mærke i hånden, at Inge havde brug for min støtte. Samtidig skulle jeg, når vi gik i byen, hele tiden sørge for, at vi gik på helt plan flade. Det betød, at vi nogle steder måtte gå en større omvej eller helt ude i siden af vejen eller fortog. Efter at Inge er begyndt at gå med det kogesunder, kan jeg ikke mere mærke Inges balanceproblem i hånden, og vi går alle steder i byen uden at tage hensyn til vejbelæg. Hjernens balancecenter styrer balancen på baggrund af den information om kroppens position, som de sensoriske følenerver konstant giver. Med denne information aktiverer balancecentret igennem de motoriske nerver de muskelbevægelser, der fører kroppen tilbage til ligevægt. Jo kraftigere og tydeligere fodsålens sensoriske følenerver påvirker balancecentret, jo bedre og med større sikkerhed kan balancecentret igangsætte de balanceskabende muskelbevægelser, og jo bedre bliver balancen. Parkinsons sygdom bevirker, at antallet af dopaminproducerende celler i hjernen bliver reduceret. Signalstoffet dopamin bruger balancesystemet billedligt talt til at opnå den mest optimale forbindelse imellem de sensoriske følenerver og de motoriske nerver, så de balanceskabende muskler kan igangsættes mest optimalt. I takt med at sygdommen reducerer de dopaminproducerende celler, vil igangsættelsen af de balanceskabende muskelbevægelser derfor blive langsommere og mere unødagtige, hvilket medfører den dårlige balance. Den dårligere balance giver et større svaj, og der skal bruges flere kræfter for at holde balancen, og man bliver hurtigere træt, når man går, ligesom risikoen for fald stiger. I de hydrodynamiske indlægssåler vil der ved den mindste ændring af kroppens position opstå ultrahurtige vandbevægelser, der kraftigt forstærker påvirkningen af fodsålens følenerver, således at balancesystemet får et hurtigere og tydeligere signal om kroppens bevægelse. For Parkinson-patienten betyder det, at der igangsættes en meget større aktivitet i balancecentret, hvorigennem noget af det tab af information, som dopaminmanglen medfører, indvendes. Det betyder, at balancecentret bliver bedre til igennem de motoriske nerver at styre de balanceskabende muskelbevægelser, hvilket omgående forbedrer balancen.
Man kan let selv mærke, hvordan de ultrahurtige vandbevægelser i Medicovid D40 giver den kraftigt forstærkede påvirkning af følenerverne. Lægger man fingrene fra den ene hånd på en Medicovid D40, som vist på billedet, og trykker man ganske let med en finger fra den anden hånd på sålens hæl, vil man omgående kunne mærke, hvordan de ultrahurtige vandbevægelser påvirker følenerverne på alle de fingre, der har berøring med sålen. Foretager man samme eksperiment med en almindelig indlægssål, vil man naturligvis kun kunne mærke påvirkning af følenerverne på fingerspidserne i feltet inden for den røde cirkel. Det er den specielle patenterede konstruktion af den hydrodynamiske indlægssål, der fremkalder den ultrahurtige forstærkede sensoriske påvirkning af fodsålens følenerver. Vi bruger vand i sålen, i det vand i modsætning til gel har den nødvendige hurtige flydeegenskab, der gør det muligt at aktivere følenerverne så ultrahurtigt, at sålen kan forbedre balancen og f.eks. forebygge fald. I modsætning til andre væskefyldte indlægssåler består de sålsider, der som to membraner omslutter vandet, af meget stive folier. Det bevirker, at der ved belastning af sålen opbygges et stort hydraulisk tryk, der presser en vandfilm ind under det meste af fodfladen, og således påvirker en meget stor mængde af fodsålens følenerver ved den mindste mikrobevægelse af kroppen. Medicovid-sålernes balanceforbedrende egenskaber er videnskabeligt bevist igennem en undersøgelse foretaget på Sensor of Sensory Motor Interaction, Aalborg Universitet under ledelse af professor Pascal Madeleine og professor Uwe Kersten. Denne videnskabelige undersøgelse dokumenterer Medicovid-sålernes mekaniske eller automatiske både statiske og dynamiske balanceforbedrende egenskab. Vi måler balance med elektroniske målesåler, der ligges umiddelbart under foden. Vi måler ændringen af center of pressure, som modsvarer kroppens tyngdepunkt projiceret ned på fodfladen. 70 gange i sekundet foretager måleprogrammet beregning af center of pressure. Programmet afsætter herefter en lille markering på et billede af stilistisk fod. Kommer således 70 små punkter per sekund, der danner en kurve, som her viser måling af højre fod i drivet for en professionel PGA-golftræner Claus Walter. Vi vil nu vise, at de hydrodynamiske indlægssålers balanceforbedrende effekt er så ultrahurtig, at sålerne kan forbedre Claus Walters balance i selve udførelsen af golfsvinget, som kun tager 0,8 sekund. Det kan umiddelbart for en stærkt belastet Parkinsons patient være vanskeligt at se sin egen balancesituation, som man er relevant i forhold til en topalit, men eksempelvis er meget klart solens meget stærke på balanceforbedrende effekt. Claus Walter drive eller svingbevægelse tager ca. 0,8 sekund. Det vil sige, at de balancemålinger, vi nu vil vise, modsvarer de 0,8 sekund. Vi viser her balancemålingen på højre fod med Medicovid D40 for to drive, hvor vi har lagt balancekurverne for de to drive oven på hinanden. Tilsvarende viser vi her balancemålingen for højre fod for to drive med almindelige golfsåler, hvor vi ligeledes har lagt balancekurverne oven på hinanden. Balancemålingen viser meget tydeligt, at Medicovid D40 inden for millisekunder regulerer balancen. I den eneste forskel, der er imellem de fire drives, er, at Claus Walter har skiftet imellem Medicovid D40 og den almindelige indlægssål. Med Medicovid D40 er figuren næsten ens, hvilket viser stor ensartethed og sikkerhed i bevægelsen og hermed god balance. Hvorved figuren med den almindelige indlægssål har større variation, hvilket er udtryk for uens bevægelse og større usikkerhed. Medicovid D40 giver således Claus Walter en væsentlig bedre balance i drivet. Bemærk, at golfsvinget tager 0,8 sekund. Inden for dette meget lille tidsrum når de ultrahurtige vandbevægelser med Medicovid D40 at forbedre balancen i hver enkelt lille mikrobevægelse under selve gennemførelsen af golfsvinget. Denne ekstrem hurtige reaktionstid inden for millisekunder er en absolut nødvendighed, når såleren både skal forebygge fald og forbedre balancen for Parkinsons patienterne. Vi viser nu nogle balancemålinger foretaget på tilfældige Parkinson-patienter, som ikke før har gået med Medicovid D40. Denne patient er 80 år gammel og har været diagnosticeret med Parkinson i 18 år. Vi måler stående på højre fod i 3 sekunder. Først uden Medicovid D40 og umiddelbart efter med Medicovid D40. Det fremgår tydeligt, at patienten opnår en bedre statisk balance på højre fod med Medicovid D40, idet balancefigurerne bliver væsentligt mindre ved målingerne med Medicovid D40. Disse målinger viser samme patient stående på venstre fod. Målingerne viser, at patienten også på venstre fod opnår en bedre statisk balance med Medicovid D40.
Denne balancemåling er foretaget, mens patienten går i skridtgang i 4 sekunder. Patienten er 65 år og har været diagnosticeret med Parkinson i 4 år. Det fremgår af målingen, at Medicovid D40 giver patienten en bedre balance i gang, det vil sige en bedre dynamisk balance, i det kurverne ligger tættere sammen med målingerne med Medicovid D40 sammenlignet med målingerne uden Medicovid D40. Af de viste balancemålinger fremgår, at de hydrodynamiske indlæg kan forbedre balancen for patienten med Parkinson, hvilket naturligvis var ventet på baggrund af den videnskabelige undersøgelse fra Aalborg Universitet. Udbyttet af en balanceforbedrende effekt vil naturligvis være afhængig af, hvordan sygdommen har udviklet sig og hvordan den almindelige fysiske kondition er. Udover den balanceforbedrende effekt og reduktion af risikoen for fald, bevirker den bedre balance også, at trætheden ved gang bliver mindre. Udviklingen af det hydrodynamiske indlæg har åbnet for en helt ny dynamisk ortopædi, som samtidig med den balanceforbedrende egenskab medfører, at indlæggene har en meget stor smerteaflastning på fodballe og hæl, ligesom sålerne stærkt aflaster knæ, hofte og ryg. Det hydrodynamiske indlægs meget store smerteaflastning har for en del patienter højere værdi end den balanceforbedrende effekt, hvilket er naturligt nok. For har man smerter, når man går eller står, vil smerterne altid veje tungt, samtidig med, at smerter reducerer bevægelsesfriheden. Hertil kommer indlæggende øger blodomløbet i fod og fodsål, og samtidig forebygger udviklingen af diabetiske fodsår. Hvilket samlet medfører, at det hydrodynamiske indlæg giver en meget stor komfort. Det er første gang, at du som Parkinson-patient på denne enkle måde selv kan forbedre din balance. Det skylder du dig selv. Det hydrodynamiske indlæg kan købes på www.medicovid.com. For optimal udnyttelse af den balanceforbedrende effekt anbefales det at skifte sålerne hver 6. måned. Vi takker for deres opmærksomhed. Vi vil nu vise, at vi med de hydrodynamiske indlægssåler med de Medicovid D40 kan forbedre Claus Walters balance i drivet op til et niveau, som Claus Walter kun kan opnå ved brugen af indlægssålerne. Det kan umiddelbart for en stærkt belastet Parkinson-patient være vanskeligt at se sin egen balancesituation som værende relevant i forhold til en topatlet. Men det er meget mere illustrativt at vise sålernes balanceforbedrende effekt på en toptrænet professionel atlet, end en Parkinson-patient, hvor tanken på sygdommen stadig altid vil sløre for forståelse af sålernes generelle funktion. Claus Walter gennemfører hele svingbevægelsen i drivet på ca. 0,8 sekund. Skal de hydrodynamiske indlægssåler således øge direkte indflydelse på balancen under selve bevægelsen, skal sålernes sensoriske påvirkning af fodsålerne naturligvis gå ekstremt hurtigt. Det helt unikke ved den patenterede konstruktion af de hydrodynamiske indlægssåler er netop, at de ultrahurtige vandbevægelser udbredes i sålerne inden for millisekunder. Fald er et relativt stort problem for mange Parkinson-patienter. Skal vi derfor forebygge et fald, så skal informationshastigheden nødvendigvis være ekstrem hurtig, hvilket netop opnås igennem den ekstrem hurtige vandbevægelse i de hydrodynamiske indlægssåler. Vi viser nu balancemålingerne af 4 drives for den professionelle PGA-golftræner Claus Walter. Claus Walters drive eller svingbevægelse tager ca. 0,8 sekund. Det vil sige, at balancemålingen viser den bevægelse, som sker inden for 0,8 sekund. Vi viser her balancemålingerne for højre fod af 2 drives med den hydrodynamiske indlægssål med de Covid D40 og 2 drives med almindelige golfsåler. Herefter har vi lagt balancemålingerne af de 2 drives med de Covid D40 oven på hinanden, hvilket vi også har gjort med de 2 drives med almindelige golfsåler.